Get out. Whoop. What? Vi prøver at tage derhen på den her side. Op. Sådan. Op. Tak for det. Og så skal vi vel herhen. Yep. Så skal ned her. Åh, oh, sliding. Yes. Er vi klar, drenge og piger? What? Nej! Stefan! Heldigvis starter vi nogenlunde det samme sted. Stefan, din fucking noob til det her. Jeg er snart sur på mig selv. Whoop. Kom nu, please. Nej! Ikke igen! Farvel. Så. Nej. Igen. Yes. Skal åbenbart ikke springe fra vandfald. Det kunne jeg jo ikke vide. Finally. Sådan. Kom så. Åh. Oh! Hvor er vi igen? Det her spil, ikke? Det kan jeg bare lange løg. Lad nu være. Sådan der, tak. Sæt et pris på. Endelig. Kom så. Du. Åh. Oh. What the? Witchy. Okay, vi skal derhen. Så derop. Tak for det. Første forsøg, der er. For den her pæl. Skal nok falde igen nu. Ej, jeg tror på mig selv. Vi klarer det her. Jeg har stor tillid til mig selv lige nu. Okay, den siger, vi skal lige op. Det bliver et problem. Derhen. Nej! The fuck? Så gør jeg. Sådan der. Please. Tak. Vi skal op der. Tak. Ah, lige ved at ryge ud af kanten. What does this even mean? Kan vi kravle op her? Nej. Someone help me. Skal vi derop? Det skulle vi, min sanden. Og der er en stige til højre, som vi skal have fat i. Det gjorde vi også uden problemer. Kryds. Så er der ingen vand. Og så nåede vi så langt. La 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 la. Gætter på, vi skal herop. So far so good. Det hjælper måske lidt, ved at jeg synger. Åh oh, nej, kan vi komme længere op? Det kan vi ikke. Åh oh, nej, jeg kan ikke springe derover. Jo, det kan jeg godt. Yes. High five. Det har jeg ikke tid til lige nu. Kryds. Hvad betyder det? Jeg kan vide, hvad den der kryds det er til. Hvad krydsen? Hvad gør krydsen? Åh, det er der. Okay. Kryds. Kan jeg komme op her? Det skal jeg. Yes. Jeg skal derhen. Kom så, giv mig din machine. Shit, man. Giv mig. Nej. Oh, det kan ikke passe. Nej, nu kom jeg. Så kom jeg til at trykke på R2. Dung. Nej, you can't hit me, you can't dodge me. Op. Fuck. Vi prøver at gå om bagved her. Oh, shit.
Der stod, at vi skulle skulle prøve at leve forbi dem, hvis jeg kunne. Åh, shit. Åh, shit, der kan jeg ikke gå hen. Åh, nej, my god. Det der ind. Hvordan kommer jeg derind? Åh, nej, de er lige der. Okay, jeg ved det godt. Herhen. Undskyld. Sådan der. Nej, åbenbart ikke. Væk, Stefan. Kan jeg komme ind her, nogle steder? Nej. Åh, der er en mere derinde. Hvordan kommer jeg ind? Åh, jeg er for lange løg af det her. Jeg prøver at smadre ham herhenne. Nej. Giv mig din pistol. Giv mig din pistol. Yes. Ja. Sådan. Det var en. Det var to. Nej, det var ikke. Hvorfor er det, jeg ikke rammer dem? Nej, der står en fra den anden side også. Åh, oh, nej, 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 nej. God dang it. Fucking shit. Fuck. Nu prøver vi at løbe den anden vej her. Det er stadigvæk derhen, vi skal. Ind af det, den dør der. Jeg fatter bare ikke, hvordan vi kommer derind. Det gør jeg ikke. Kommer de her? Oh nej. Don't shoot me, for fuck's sake. Op. Tak. Hvordan kommer vi herind? Den eneste måde, jeg kan se det på, det er ved, at vi dræber alle sammen, og så finder vi simpelthen en eller anden måde, hvor det er, vi kan parkour herind. Fordi det er, altså, der er virkelig mange. Det kan sgu da ikke passe. Der er en lige heromme, tror jeg. Jeg bliver kraftedeme sur over det her, det gør jeg. Kommer. Åh, så kommer de alle sammen der. No, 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 no. Det er ikke fair, det her. Det er virkelig ikke fair. Og så er de alle sammen shotguns. Jeg fatter virkelig ikke, hvad det er, jeg skal. Men det er også det, som det er, jeg har sagt tidligere. Jeg bliver frustreret over de der politibiler, altså de sirener. Jeg tror lidt på, at vi skal gøre det her, som jeg også prøvede på tidligere. Kom nu op! Sådan der, så bare tilløb. Kom op. Nej. Vi kan åbenbart ikke springe langt nok. Sådan, kom nu. Tak, machine. Giv mig din gøb. Tak. Okay, så prøver vi at dræbe alle sammen, hvis jeg kan. Sådan. Nej, du skal tage den. Slap nu af. Hvorfor er det egentlig, han ikke hjælper mig, ham der snakker til mig? Han burde da hjælpe mig bare en lille smule. Stadig en masse, de står derhenne. Jeg har ikke nogen idé, hvordan jeg gør det her. Prøv at lægge den der. Sådan der op. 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 Kan vi komme op her? Yes, det kunne vi. Det var bare sådan, vi skulle. Amen, for helvede. Det kunne jeg jo ikke vide. For helvede. Kryds. Måske var det nemmere, måske nu er nogle af de ting her, som jeg tror er mega svære, de er nemmere end jeg tror. God knows who he's working for now. Det tegner ikke godt. Men som jeg også lige var ved at sige, at det kan godt være, at jeg tænker, at tingene de måske er sværere end de egentlig er. Jeg kan høre ude fra mit vindue, at Kasper og Kenne, Kasper og min lillebror, de vil køre med RC-biler. Okay, det er ham der, vi skal efter. Anyway. Så hvis vi skal høre nogle motorer i baggrunden, så er det altså min lillebror og Kasper. Vi bliver virkelig sat på prøve nu. Rullefald. Sådan. What? Altså, jeg ved ikke, om det her det er vores ven, eller det er en fjende. Åh, oh, rullefald! Tak for det. Oh no.
så. Kom så, kom så, kom så, kom så, Steffen, du kan godt gøre det her. Det er så typisk, at lige hvor jeg er ved at optage, så... Nej! Lige hvor jeg er ved at optage, så skal det selvfølgelig larm uden for mine, mit vinduer. Kom så. Steffen, du kan godt det her. Tro på dig selv. Tro på dig selv. Jeg er da ligeglad. Jeg er da ligeglad. Hup. Rullefald. Yes. Sådan. Kan jeg vide, om man kan nå at fange ham før? Det er meningen. Tror jeg ikke. Han løber rimelig hurtigt. Ned. Godt. Så op her. Der er en helikopter efter os stadigvæk. Rullefald! Ja! Yeah. Oh, det er godt. Kom så. Altså, man sidder kraftedeme med at spinde ballerne her, mens man spiller. Fordi der er virkelig... Det er god action, det er det. EA, de har virkelig taget sig tid med at lave det her. Oh no! Det var ikke særlig godt, den her. Jeg glemte at lave rullefald. Men heldigvis så venter han på mig. Han er så sød at vente. Hvor er han henne? Han er derinde. Kom så, Stefan. You can do this. Han har åbnet døren for os. Dejligt. Så langt, så godt. Kan man jo sige. Der er han. Nej! Så tager vi den anden. Kryds. Kom så. Der er elevatormusik her. What? Nå, det er en cutscene. Åh, han faldt. Han slog ryggen. Don't miss me. Don't miss me. Can you find another way through to him? Yes. I can. Tør jeg godt at hoppe her? Men jeg kan bare prøve at spawn point lige. Det var det, jeg tror det var rigtigt nok. Gjorde det bare forkert. Prøv igen. Nå. What? Det her, det blev en af dem her igen, hvor det er. Jeg kommer til at bruge halv time på det her lort. Sådan. Så kører vi igen. Der skal nok være nogle smarte asses i kommentarerne nu. Nå, hvor er det dårligt. Du skal jo gøre sådan her. Det er næsten umuligt. Sådan. Yes! Og hvad så nu? Derop. Jeg håber, det her er et spawn point. Fordi jeg har virkelig ikke lyst til at klare det her lort igen. Hop. Tak. Skal vi herhen? Yes. Åh, hvad skal vi her? Skal der ned? Åh, shit, man. Det er også, det er lidt svært for mig det her, vil jeg vælge at sige, fordi jeg har højdeskræk. Sådan er det. Okay, skal vi prøve at gå derhen? Yes, det er den rigtige vej. Så jeg sidder bare. Sidder bare og tænker hele tiden, åh nej, jeg skal dø. Ja. Tror godt, vi kan springe derhen. Hver gang det her skal springe over sådan nogle hop her, så tænker jeg bare, okay, jeg dør. Men det er bare et spil. Kommer jeg så i tanke om. Og så spiser jeg slikkepinden. Hele dagen. Okay. Vi er på vej igen. Vejen igen. Julemand. Jeg tror ikke, det var det. Jo, det var denne vej. La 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 la. La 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 la. How about I? I know what you're here for, Faithy. Just tell me what Icarus has to do with Pope's murder, Jack. I heard a cop did it. You heard wrong. You a fan of wrestling, Faith?
Pope was a wrestling fan. He even employed an ex-wrestler to handle his security. Travis Burfield used to go by the name of Ropeburn. Is this going somewhere? Ropeburn? Well, he's really just a thug who got lucky. And sometimes people are too ignorant to see their place. Always want to swim in the big pond. Never see the bigger fish. If I were you, I'd start with a glorified slab of meat. Happy hunting, Faithy. Listen, I don't know about going to Ropeburn straight away. I'm not. I'm gonna see Miller. Oh, Faith, what are you doing? You gonna tell him about Jackknife? Not yet. He's still a cop. No matter what Kate says. Mm-hmm. Interessant, spændende og fascinerende. Loading chapter. Så får vi en af de der dejlige tegnefilms cutscenes igen. A trophy, chapter 2 complete. Det var et langt chapter. Lieutenant Miller? I'm Faith. Kate's sister? She never mentioned a sister. Yeah, well, we're not the mentioning kind. She told me to find you if things went bad. She's been arrested. And you wouldn't be the suspect seen fleeing from the crime scene, would you? Well now, it's difficult to recall with a gun in my face. I know what you are. You know it was a setup, right? I know Kate wouldn't be capable of something like this. But my captain's asking some difficult questions, and I can't even get in to see her. What do you know about something called Icarus? Why? It's mentioned on this. It was in Pope's hand. I think it's from his diary. You took evidence. Kate's the only family I have, Lieutenant. And Blue's in jail don't last long. She goes down for this, it's a death sentence. True that. Stop you. I owe that much to Kate. They give you a can. But there are plenty of people who'll try. And I can't stop them either. You better learn how to run. Running is what I do best. Exactly. Og så er vi bare pist væk, fordi vi er sådan nogle fucking ninjaer. Haha! Hvad er nu det her? Ropeburn's got an office at Z Burfield International Shipping near the Riding Park subway. Should be a sign on top of the building, it'll help guide you. Look, I saw Ropeburn wrestle once. Broke some poor bastard's arm, then headbutted the ref. Headbutted the ref. So this Ropeburn really is mixed up with Pope's murder and Kate's setup, then he sure won't be a talker. He'll be a fighter. Vi skal derhen af. Okay, jeg kan se noget rødt der. Så skal jeg bare den her vej.